Jeg er uddannet bygningsingeniør. Så har jeg været aktiv i Organisationen for Vedvarende Energi, og det var faktisk årsagen til, at vi var nogle stykker, som syntes, at vi ville godt starte et rådgivende firma. Jeg kom med i Planenergi ved at blive ansat i Sjællandsafdelingen. Det kom sig af, at jeg lavede speciale om solvarme på DTU, og spurgte, om der var nogle kontakter i branchen, som jeg kunne tage fat i efterfølgende. Og så fik jeg blandt andet Per Alex' informationer. Ja, vi startede i 83, og os 4, der startede, vi havde alle sammen baggrund i energibevægelsen. Så vi fik et projekt, der hed Håndbog i lokal energiplanlægning. Og det handlede om at lave en vejledning i, hvordan man laver lokale energiplaner. Så efter det, så havde vi sådan en håndbog i, hvordan man laver energiplaner. Og den har vi faktisk, altså jeg havde den med til Østrig i et EU-projekt for få år siden. For at sige, det er det, vi gør. Samme metode, men nu bliver det bare digitaliseret. Firmamæssigt, så har vi jo gået fra at være nogle glade amatører til at være nogle glade, knap så meget amatører. Håber vi selv i hvert fald. Jamen, et af de områder, vi er førende på nu, det er vedvarende energi, 100% vedvarende energi til varmeforsyning, bestående af varmelager, varmepumper og nogle gange solvarme og nogle gange solceller. Solvarmen kom også ind som et nyt område for Planenergi ret tidligt faktisk. Allerede i slut 80'erne så man faktisk de første storskala solvarmeanlæg. Så det udviklede sig rigtig meget. Især i løbet af 10'erne har vi jo set en kraftig udvikling. Og lige nu er vi der, hvor der faktisk er mange lande rundt omkring i verden, som kigger til Danmark og spørger til, hvad har I gjort, hvad har I erfaringer? Hvordan kan vi også få implementeret så meget solvarme, som vi har? Og det passer meget godt ind i den her fortælling historisk, at Planenergi har hele tiden været med til at udvikle nye teknologier og fremme noget, som måske er i sin spæde start, men at få det op på et niveau, så det sådan kan være selvkørende, om man så må sige. Det har vi set med solvarme, det har vi set med varmepumper. Vi ser det nu med dampvarmelager, som bliver efterspurgt mere og mere, og som meget vel kan være noget, som man om nogle få år vil se meget mere, og flere firmaer, der leverer den slags ydelser. Mine drømme og visioner for Planenergi, det er sådan set at beholde den rolle, der hedder at være forerunner i udviklingen af 100% vedvarende energi og klimarigtige løsninger. Så det håber jeg da, at vi kan blive ved med at kunne. Men det er den ene ting. Den anden ting, det er også, at vi kan blive ved med at have en virksomhed, som er demokratisk opbygget, og at man ikke føler afmagt på grund af magt i virksomheden, men at man hele tiden føler, at man er med. Man er en del af et hold, og er med til at træffe beslutningerne, og er påskyndet for det, man gør. Det håber jeg, vi kan lave, også selvom vi bliver mange flere, end vi er nu. Og jeg håber også, at de energiløsninger, vi kan være med til at fremme, på samme måde er nogen, hvor aktørerne er inddraget. Samsø er et godt eksempel på, at man har gjort det hele vejen igennem. Og nu kommer alle de store penge ind, og så er der en tendens til, at man kigger meget på bundlinjen. Det er i hvert fald vores opgave at sørge for, at man ikke bare kigger på bundlinjen, men man også sørger for, at folk er med i den udvikling, der kommer.